Góa Miriam, jeg vet ikke hvor det er, hever til å ha tøtning, erspna vatte og erspna bløra. Nødja tog jeg ikke mer til fyrre at mor og kjolmor, eider år og kaipor, eller eider da kaipan. Jeg vil ikke skriva nærhendes reia bletten og nemine og papuren, klottar, færre og klottar. Vi hu og orme var til et husgått, den gamle låpe og stuvna. Ta grå skåtgraver og flo lokt omanfor husene. Møbler er den eneste som ikke varnest av bompane dotteren med nekvån blå i køtjen, og her kan jeg og drekke omboende lagraparsten til lukst ur kannene. A most peculiar experience. Vi bor etter gå nå. Slip sliding away. Einaste skrokkeren vil standande enda tjattnorive. Tjattnor for rivjabein, riv for fri, riv og merkor, merkriv, samager. Jo, det vil være skriva så. Så okkurs må være som eiter så, ta det renner ut i pennen og utatter. Hoksa der om penneren i stomi, så er vi nøyd til å skriva ved søgene av noen. Og i det fikk vi høstnarunga og is ved sjokoladasås. Var det varsla til i svane kom atter eller hestskilt i sato. Her er jeg skal utleie deg eller seneste leie sunnedeien, annars gjør jeg has. Et loik som er host, if, sif, rævelet, pliff, pliff, pliff. Nå må nå bæg ein og hin her finnes det at de her var oppe båre, hjertelig båren oppe, innkjørtiere, søyn sam BCK. Det her brev, det skrev jeg i 1978. Jeg var psykotisk. Jeg skrev det til Miriam, som i virkeligheden hedder Marianne, og som 26 år senere skrev Glaspigen sammen med mig. Dengang vidste vi ikke, at der skulle blive en bog ud af det, men jeg var utrolig taknemmelig, fordi når jeg var så skør, som jeg var i det her brev, så var der en derovre i København, som forstod, hvad jeg skrev. Der var en, som forstod mine mærkelige ord og mine mærkelige sætninger, og ovenikøbet satte pris på dem, og prøvede at forstå, hvad det var, jeg indenfra ville sige med det. Det er nok ikke enhver, der ville have fattet, hvad meningen var, men hun gjorde i rigtig høj grad. Vi har kendt hinanden fra skoletiden. Hun har kendt min familie, min far, min mor, mine brødre. Den sidder vist ikke så godt. Og har kendt mig hele livet, uden at vide, hvorfor hendes veninde var blevet rablende sindssyg. Årsagen til, at jeg var blevet det, og skadede mig selv, og havde depressioner og meget andet, det var, at min far misbrugte mig seksuelt, formodentlig fra jeg var spædbarn, og indtil han døde, da jeg var 24 år. Jeg voksede op i en pæn og glad familie. Vi var altid glade hjemme hos os. Det er der ikke nogen, der altid er. Men det var vi hjemme hos os. Og hvis en dag man ikke var så glad, så var det nok måske, fordi man var træt eller ved at få influenza. Læg dig lidt på din seng, så hjælper det nok. Jeg kunne ikke så godt lide at ligge på min seng. Og det var der jo sin grunde til. Men jeg følte mig forkert. Jeg følte, at jeg var mine forældres forkerte barn. Det var synd for mine forældre, at de havde fået et forkert barn. Og det var rigtig, rigtig mange år, før jeg forstod, at måske var jeg blevet et forkert barn, fordi jeg havde en far, som sommetider var forkert. Når min far misbrugte mig, så skete der det for mig, som jeg tror sker for stort set alle, der er i en situation, som er ubærlig. Hvad enten man er barn eller voksen, jeg forsvandt. Og da jeg jo ikke sådan kunne stikke af, så forsvandt jeg op i loftet. Oppe fra loftet kiggede jeg så at sige ned på den lille Karin i sengen sammen med far, mens hende oppe i loftet, hun egentlig ikke rigtig følte noget, hun kiggede bare ned på det, der skete dernede. Det var ikke hende, det skete for. Og den autopilot deroppe i loftet, hun gik i skole næste dag, hun passede spejder, hun passede kor, hun passede rigtig mange ting, og frem for alt passede hun på, at ingen fik at vide, hvad det var, der skete om natten mellem far og Karin, som i bogen hedder Ida. Ja. Det var en hemmelighed. Det er sådan noget, man instinktivt ved. Man behøver ikke engang blive truet eller noget. Jeg har aldrig haft et liv uden overgreb, så jeg var hjernevasket til at vide, at det var fars og min hemmelighed. Jeg vidste også, at det var min skyld. Det ved vi, der har været ude for sådan nogle ting. Det er vores egen skyld.
Og så kan andre sige, sikkert noget sludder, det kan jo aldrig være din skyld. Du siger ovenkøbet, du var spædbarn, da det begyndte. Jo, det var min skyld. For eksempel min fars bedste begrundelse, det er fordi du er så dejlig. Så den underforstået, at når piger er så dejlige, så kan mænd ikke rigtig gøre for, at de er nødt til at misbruge dem. Så jeg prøvede at lade være at være dejlig. Men det lykkedes jo aldrig at være så lidt dejlig, at han ikke godt kunne bruge mig. Og det var også noget med, at jeg sagde ikke fra. Jeg sagde ikke nej, det kan jeg ikke lide. Og det kan vi få meget skyldfølelse og meget skamfølelse over. Hvorfor sagde jeg ikke nej? Fordi jeg var et lille barn. Fordi jeg var et hjernevasket barn. Fordi jeg var et barn, der elskede min far. Fordi jeg var et barn, der havde min far. Fordi jeg var et helt igennem forvirret barn, der som alle andre børn er 100% loyale over for deres forældre, hvad de end gør. Der skal rigtig meget til, før vi ikke tror, at vores forældre gør det rigtige. På en eller anden underlig måde, så klarede jeg mig igennem skoletid, og hvad ved jeg med hjælp af automatpiloter og alt muligt. Og fik en uddannelse, men da jeg blev 30 år, så knækkede filmen. Jeg havde klaret mig ved at hænge i det yderste af neglene og lade som om, og til sidst så gik det ikke, og jeg blev indlagt. Jeg troede bare, at jeg skulle indlægges en enkelt gang, så havde jeg styr på det der kaos og kunne gå videre i mit liv. Nå, sådan gik det så ikke helt, fordi det her blev bare den første af omkring 80 gange, som straks sig over de næste 17 år. Det havde jeg ikke regnet med. Og min første indlæggelse var, da jeg var 30 år, så man kan sige, at det var de år, hvor andre mennesker netop stifter familie og karriere og alt det andet. Den tilbragte jeg mest i psykiatrien. Ind og ud og ind og ud. Ved min anden indlæggelse, der havde jeg det sådan, og jeg har skrevet meget dagbog dengang, det er jo nyttigt. Det er jo ikke den objektive sandhed om noget, men det er i hvert fald, hvordan man selv oplevede tingene. Og der kan jeg se, at på det tidspunkt, der havde jeg det sådan, at jeg kan bedst beskrive det ved at sige, at jeg kunne ikke være i mig selv mere. Jeg var nødt til at fortælle nogen om det. Og jeg vidste ikke, hvad der ville ske. Jeg vidste ikke, om den læge, jeg fortalte det til, ville sige, at jeg var et svin, eller om han ville give mig en diagnose, eller han ville smide mig ud, eller hvad han ville gøre. Jeg vidste bare, at jeg var nødt til at fortælle det. Så jeg kom ind til en overlæge i meget hvid og stivet kittel, med navneskilt og ikke mindst titel på, fordi det var jo overlæge, han var. Og så gjorde jeg noget, som vist var helt, helt forkert. Jeg satte mig på gulvet. Så tror jeg allerede, der blinker sådan nogle lys. Hun er nok psykotisk. Ikke alene satte jeg mig på gulvet. Jeg satte mig op af hans ben. Det var for at føle tryghed. Men for ham var det rigtig, rigtig ubehageligt, at en patient lænede sig op af hans ben. Så han skyndte sig at flytte sine ben, og så var jeg ved at vælte, fordi jeg havde jo faktisk lænet mig op af ham for at føle tryghed. Og jeg kiggede op på ham. Jeg kan stadig huske, hvordan hans hage så ud nedefra. Og så sagde jeg, er du stærkere end min far? Hvorefter han kiggede ned på mig og sagde, hvad er det for noget vrøvl? Din far har været død i mange år. Ja, han havde været død i 6 år på det tidspunkt. Og det vidste jeg godt. Så tosset var jeg heller ikke. Men jeg tror måske, I kan forestille jer, at min far var ikke død i mig. Han var ikke død i mit hoved. Han var ikke død i mit hjerte. Han var ikke død i min mave. Han var ikke død nogen steder i mig. Der er samtidig nogen, der har sagt til mig, at jeg var nok ikke parat til at fortælle om min fars overgreb før meget senere. Jeg vil nok våge at påstå, at da jeg spurgte den her læge, om han var stærkere end min far, så var jeg parat, men han var ikke parat. Nu ved jeg ikke så meget om psykiatrien heroppe, men jeg ved desværre, at i Danmark er det ikke så sjældent, at det stadigvæk er sådan, at psykiatrien er ikke parat til at høre. At mange steder, der får mennesker stadigvæk i dag at vide, at det skal du bare glemme, og så skal du se fremad og se at komme videre. Ja, kan man gå videre med en rygsæk med cirka 100 kilo og bare se fremad og være glad? Nej, det er så logisk for, jeg havde nær sagt alle andre end dem, der arbejder i psykiatrien, at de her ting er vi nødt til at fortælle, nødt til at komme af med. Men det mente lægen ikke, og det var noget vrøvl, hvad jeg sagde, og så gik jeg videre i livet, og nu begyndte jeg at få diagnoser, fordi det gør man jo, når man er i psykiatrien, og der hører jo medicin til, og så fik jeg en ny diagnose og noget ny medicin, bortset fra, at jeg beholdt også det første for en sikkerheds skyld. Og så fik jeg en tredje diagnose og noget nyt medicin, og oveni og oveni. Hvis man ser
mange steder, og det er simpelthen ikke kun i Danmark, igen ved jeg ikke, hvordan det er her, men hvis man ser på mennesker med traumer, så er det ofte dem, der får mest medicin. Og jeg tænker måske, det er psykiaterens magtesløshed. Hvad skal jeg da gøre? Mennesket vil ikke få det bedre. Vi finder noget mere medicin, noget dyrere, noget mærkeligere ovenpå. Og til sidst er der ingen aner, hvad der virker og ikke virker. En ting, jeg ved, som galt for mig, var, at medicin virkede ikke på at jage min fars spøgelse ud af mig. Se, på et tidspunkt her under min første indlæggelse, eller anden var det vist, der skete det, at jeg en dag smadrede en rude. Personalet var op og skrive rapporter og sådan noget, så er der god plads for patienterne til at lave noget andet, samtidig noget forbudt, og jeg smadrede altså et vindue. Og jeg kan egentlig ikke rigtig forklare jer hvorfor, men der var en del af mig, ved jeg nu, som var meget, meget vred. Vrede, det var vi ikke hjemme i min familie i Hellerup. Aldrig vred. Jo, kommunisterne, dem kunne vi være vrede på. Andre var vi ikke vrede på. Men der var jo en kolossal vrede i mig, som jeg ikke genkendte som en følelse, jeg vidste, hvad jeg skulle kalde. Jeg havde bare en voldsom følelse indimellem, som jeg følte var forbudt. Og en dag fik den følelse mig til at smadre et vindue. Og ved den lejlighed, der kom jeg til at skære min lillefinger. Det var ikke med vilje, det var da jeg slog ruden ud. Og det blødte ret voldsomt. Og da jeg oplevede det, der oplevede jeg noget godt. Jeg havde nemlig den oplevelse indeni, at jeg var blevet giftig. Min fars sæd, som jeg havde fået ind i mig, havde gjort mig giftig. Det var ikke noget, jeg kunne fortælle til nogen, fordi det var hemmeligt, hvad min far og jeg havde gjort sammen. Sådan så jeg det jo. Men jeg havde gift i mig, og da jeg så havde skåret mig, så blodet løb, så var det som om, jeg efter nogen tid så blodet løbe ud med gift i. Og efter nogen tid, så var giften kommet ud. Nu stod jeg der med en god smerte. En smerte, som matchede min indre skarpe smerte. Og desuden noget blod, som var blevet rent. Og jeg husker så tydeligt, hvordan det var at stå og se ud i gården til hospitalet. Og jeg tror, jeg sagde højt for mig selv, mit blod er det eneste smukke ved mig. Resten af mig selv havde jeg så inderligt, men mit blod var smukt. Så nu blev jeg ved, og jeg skar mig, og jeg skar mig, og jeg skar mig. Dengang var der ikke noget, der hed kottere. Det hedder det sikkert også heroppe, ikke? Kottere unge mennesker, der skærer så meget. Det var ikke opfundet. Vi var ikke så mange, der gjorde det. Jeg var first mover. Og personalet fattede ingenting, og de sagde, hvorfor gør du det? Og det kunne jeg ikke svare dem på. Dels vidste jeg det ikke rigtigt, og dels når jeg vidste det, så var det jo en hemmelighed, som var forbudt at tale om. Så jeg kunne ikke sige noget. Jeg blev udskrevet, jeg blev indlagt, jeg blev udskrevet, jeg blev indlagt, og der begyndte at være en sætning, der forfulgte mig rigtig meget. Samtidig blev den sagt til mig, samtidig hørte jeg den bare inde på kontoret. Hun gør det bare for at få opmærksomhed. Jeg er sikker på, at sådan siger man ikke heroppe i psykiatrien til mennesker, der har det rigtig, rigtig dårligt. Nå, okay. Det sker, kan jeg se. Ja, nå. Jeg vil godt lide, er der nogen af jer, der aldrig har ønsket et andet menneskes opmærksomhed? Så er I hvert fald klar til indlæggelse. Det er jo en væsentlig del af at være et menneske. Selvfølgelig ønsker vi andre menneskers opmærksomhed. Det er i høj grad det, livet handler om. At vi tager og giver opmærksomhed, så at sige. Men når det gælder sådan en som mig, som ovenkøbet havde fået en diagnose, der hed borderline personlighedsforstyrrelse, nej, så duer det ikke. Hun gør det bare for at få opmærksomhed. Ja, et eller andet sted gjorde jeg det der for at få opmærksomhed. Jeg vil gerne have din opmærksomhed. Måske vil du høre min når du er fri. Jamen du vil høre min historie. Du vil hjælpe mig med at få rygsækken af. Du vil lytte. Du skal have barsel. Der ser jeg ikke mere. Og på den måde, så scanner jeg hele tiden omkring, hvem vil høre min historie, hvem vil have min opmærksomhed, hvem kan jeg give min opmærksomhed til. Og det var rigtig, rigtig svært.